Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er min første på den her kanal, fordi den er blevet slettet, og det er tredje gang jeg opretter en kanal. Så jeg vil bare sige velkommen, hvis du har set mine andre kanaler. Jeg hedder Nynne, og jeg er 12 år gammel. Og jeg tænkte bare, at det ville være sjovt at filme i dag. Vi skal bo i Spanien, vi er hernede, men det her det er bare et hus, vi lejer. Men det vi skal i dag, det er egentlig bare ud at spise, så ja, følg med. Jeg har også en TikTok-kanal og en Instagram, det kan jeg skrive dernede, hvis I har lyst til at følge med der, så ja. Okay, så min mor, hun er i Danmark, fordi hun skal arbejde, og så skal hun også til koncert, som det er bare min far, der er alene, der skal passe, og så når hun kommer hjem, det er på fredag. Ja, men jo, det er fredag, og så lørdag, der skal vi hen og bestille tid til at få lavet en negle. Så jeg sidder egentlig bare og vil lave mit design. Jeg venter til at vise det, til jeg er færdig med det. Jeg er snart færdig. Så ja, det er hvis de nu kan lave det, som jeg gerne vil lave. Så ja. Okay, jeg har tænkt, at jeg vil tage en lille hurtig pause med at tegne. Og så gør mig klar. Det bliver mest bare sådan en skincare. Så ja, de er meget irriterende. Ja. Og der bruger jeg den her, som er vitamin C med Aftersun. Og så tænker jeg at tage den her SPF 15, selvom det er meget varmere, men ja. Og så også lidt den her siger. Det kom i mit hår, tror jeg. Jeg har slået for meget, så jeg bruger bare på mine arme og på mine ben. Det. Ja. Så det er færdigt. Så skal jeg bare lave gel. Eller jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det her i, så det gør jeg lige hurtigt, og så vender jeg tilbage. Okay, det bliver så i dag. Ja. Nå, men så kan jeg bare tage en lille smule op på. Så ja, det er ikke særlig meget, så ja, men se på her tutorial. Det kan også bare lige hurtigt filme, ja. Okay, måske skulle jeg skifte tøj bare. Nej. Altså, min øjebryn kommer nok ikke til at se sådan ud resten af dagen, men altså, jeg gør det bare alligevel, så ja. Og jeg beklager mega mange gange for, at jeg kommer til at sige så ja. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal sige. Ja. Og så det sidste er den her The Matte Fixer Setting Spray fra W7. Den havde købt det normalt. Men jeg vil virkelig gerne finde sådan en eyebrow pen, eller sådan en gel. Jeg mener gel. Så jeg kan sætte den, og måske også en pen til. Ja, men så er jeg færdig. Så ja, nu sagde jeg det igen. Okay, jeg putter bare lige hurtigt det her myggestik. Fordi jeg har en masse myggestik. Så det er meget godt lige at gøre. Jeg hader myggestik. Det tænker jeg, hvis alle gør. Hvis du ikke gør det, så kan vi ikke være venner. Ej, joke, men så er det bare sådan lidt weird, you know. Og hvis I ser min telefon, når jeg filmer, så er det bare fordi, at jeg filmer på den. Jeg har et kamera, men det skal sådan vigtigt, fordi der er et eller andet settings, der er helt. Men jeg ønsker mig også et GoPro. Jeg ved ikke, om det er alle, der er vant til det, men
ja, jeg læser ikke sådan noget, så... men det vil jeg i hvert fald gerne, fordi så kan jeg bruge det under vandet og spare. Ja, fordi i Spanien er der jo mange, der har pool, så det kan jo være meget sjovt. Men nu tænker jeg bare, at jeg skal have mit tøj på, så ja. Og som sagt, så skal vi ud og spise, så jeg vil godt beholde det samme tøj på. Måske skal jeg lige sætte den. Okay, don't judge me, jeg sætter hende i skabet. Don't, og heller ikke judge me. Jeg finder lige hurtigt nogle valgmuligheder, så ja. Og vi alle sammen har haft det i sådan en her vacuumpose, ja. Okay, der var ikke lige det der sjov, så jeg har været oppe og hente derude for. Den her tager lige hurtigt tøj på, så kan jeg vise jer. Okay, jeg har taget overhøjde på. Det er den her sådan t-shirt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad man vil kalde det. Og så har jeg sådan den her nederdel på. Okay, sådan her ser det ud, så jeg lige hurtigt flyttet omkring. Men jeg tænker bare, at jeg vil tegne videre på mit negledesign, og så vender jeg tilbage. Så jeg blev færdig med noget for længst tid, men jeg har også tegnet på papir. Surprise, eller jeg ved ikke om det er, men en tegning, så jeg vil lige vise den først, og så negle. Så ja, den er ikke helt færdig, men det er sådan lidt Y2K, hvis man kan sige sådan. Der mangler bare lige lidt farve, så ja, okay, det her. Ui, jeg skal løbe det med. Neglene, det er en skildpadde, en blomst, med sådan muslinskal og en tøsjern. Og det er 3D, hvis de kan lave det. Og hvis de ikke kan, så har jeg også tegnet det her. Det var for nogle dage siden, kan jeg huske hvornår. Med blåbær, striber. Så det er hvis de ikke kan. Så ja. Jeg håber, at de synes, de var pæne, så ja. Ej. Jo. Nå, hej. Du har ikke lighter på. Jo. Så du kan ikke skubbe mig. Du kan ikke skubbe mig, når du har lighter på. Du er lige ved at røve ud af kanten. Nej. Så hold fast i min fod. Hold fast. Ja, så hold. Fucking lort. Jeg vil ikke holde fucking fast i din fucking fod. Fucking fod. Fucking fod. Fucking fod. Prøv at tage fat i min fod. Fucking fod. Du kommer ned på gulvet, og jeg vil godt sige dig fucking lorten fod. Det er nok der mod dig. Der røg. No fucking fod. Hej. Jeg har lige lavet sådan en her. Fordi jeg er sulten, og klokken den er, det ved jeg ikke, sådan 2:30. Så det er min frokost. Så jeg fik sådan en halv tus til morgen, så det var sådan lidt min egen skyld, men den var ikke sådan okay lavet. Så ja. Så er jeg lige blevet færdig. Den var i hvert fald god ligesom de andre dage. Jeg siger ikke, jeg har fået dem før. Måske har jeg. Men det smagte i hvert fald godt. Så jeg tænker bare at slappe af. Og så vender jeg nok tilbage, når der sker noget sjovt. Ja, hvis der går lang tid, så er det nok, fordi vi skal ud og spise. Åbenbart, så glæder jeg mig, fordi selvom jeg ikke ved, hvad vi skal have. Jeg tror ikke nogen, der er ikke nogen, der ved det. Men ja. Hvorfor ligner en lille pige med de her? I can't. Lige på video. Det ved ikke, jeg vil aldrig gøre det. Jeg ved ikke, om du vil se det. Don't worry, det vil jeg aldrig gøre. Sådan her, men ej, jeg vil aldrig gøre det. Jeg ved ikke, om du kan se det. Don't worry, jeg vil aldrig gøre det. Så
jeg blevet købt sådan en for en dag siden. Sådan en lille pakke med cookies, mini cookies. Så dem, jeg har aldrig smagt dem før, men eller, det er jo cookies, så. Men ja, lad os bare prøve dem. Det er cute, og det er lidt sådan en størrelse med pebernødder. Hvor er de cute. Og der er mange faktisk. Det smager som normalt, men de er mega gode. Også hvis man skal have med på madpakken, hvis man får lov selvfølgelig. Så jeg vil give den 8,5, fordi der er mange i, og det passer fint til madpakken, hvis man vil have det med, eller man får lov igen. Og så er der også, som man siger, en fin størrelse, så man kan bare have den i munden, når man kan sidde der. Det er god. Ja, Tisse løber der, så skal vi til at stå. Ja, vi skal gå nu, så ja. Vi ved ikke rigtig helt, hvad vi vælge, men der er sådan en indisk restaurant, og så også noget mere. Jeg ved det faktisk ikke, jeg kan ikke huske det. Men ja, men sidst vi var ude at spise, det var den indiske. Så vi må se, om det er den samme, eller om det er den anden. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Så ja. Der er en legepladsstyrelsen til hunden, som ikke har trænet dem. Jeg synes, det er mega sjovt og sejt. Eller ikke sejt, men hvis man bare lige skal ned på legepladsen, så jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde, at det var sejt. Det er i hvert fald meget sådan. Vi bor tæt på det lige nu. Så. Men når vi skal flytte, kommer vi til at endnu tættere. Det er lidt tidligt ud til højre, til venstre, og så er man med der. Like. Men lad mig know, hvis I gerne vil have sådan en house tour, så ja. Ja, også den der var sådan lige om bagved, eller sådan foran-agtigt, så ja. Ja, far. Skal vi se en video fremover? Is indisk, så ja. Hvorfor? Og kommer den bedste liv. Det lukker den ikke. Og det er fandme at spise. Så har vi tænkt os at gå ind i sådan en lille kiosk-agtigt, så ja. Vi er lige taget i supermarkedet. I gør det, altså. Okay, jeg skal nok rejse. Vi skal hen til Mentosene. Så langt. Yep, vi skal lave taste test på den her. Men det kunne være meget sjovt, vi er mega gode. Vi er lige kommet hjem. Jeg har lige vasket film. Det er de andre også. Tænkte jeg det. Så jeg tænker bare, at jeg vil vende tilbage, når der sker noget mere. Så ja. Det er bare, jeg vil. Okay. Jeg har lige prøvet sådan her. Og sådan der. Aha. Jeg ved godt, hvordan man. Men jeg har bare ikke prøvet, hvor den så sådan helt op i toppen. Ja. Så bare lidt ordentligt fast. Så ja. Jeg vil gå ud og hente den der jello der. Og så vil jeg lave testet sammen med jer. Så ja. Okay, så jeg vil faktisk ikke huske, om jeg har sagt det før. Hvis jeg har sådan noget i Frankrig eller sådan noget. Men ja, det her det er med jordbær. Det er ikke alt sammen. Ja. Måske skal det. Ja. Det dufter det der Tuba Buba Bubble Gummi. Jeg har taget en ske. Oh my god, satisfying. Okay. Okay, jeg har sniftet med den, ja. Bare lige. Jeg skal lige. Jeg har spildt. Jeg tror, jeg skal have noget mere tid til at tænke sorry, men ja. Det er sådan, i starten så sådan, men så bliver det bedre, men jeg vil sige 7 ud af 10. Ja. Okay, min barn har lige lavet sådan en kop med vingummi. Men jeg vil tage min pick-up af og tage noget til på, og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med på den her første video på den her kanal. Fordi jeg ikke har de andre. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så med.
Og ja, vi ses en anden gang. Måske i næste uge. I don't know. Ja. Så ja. Hej.